det har faktisk været en lille butik med med CD'er, som vi lige slår op her om bagved. Hvis der er nogen, der har lyst til at høre mere musik, så vil jeg kunne lade skubbe på bongobanen. Men skulle vi ikke lige tage og lige danse en aller sidste gang? Må vi ikke lige se nogle albuer og arme, der danser og spiller og hænder? Sådan her.